Velkommen til denne lille guidede støttemeditation til 30 dage med selvkærlighed. Sørg for, at du sidder eller ligger godt, varmt, behageligt og uden for mange forstyrrelser. Tag et par dybe vejrtrækninger, så du falder godt ind i dig selv. Giv nu slip på din vejrtrækning og lad den passe sig selv. Bed eventuelt dine guider, eller det der er højst for dig, om at støtte dig i at give dig selv kærlighed. Du mærker nu ind i følelsen af kærlighed. Hvis du er svært ved at få fat i, hvordan kærlighed føles, så tænk eventuelt på en person, du holder særlig meget af, eller på et kæledyr måske. Når du kan mærke, at tanken om den person eller dit kæledyr gør noget godt ved dig, så har du fat i kærligheden. Det kan være, at det for dig mærkes som en farve, eller en vibration, eller en fornemmelse, eller en følelse. Uanset hvad, så flyt det fokus over på dig selv. Og vi starter med at fylde enhver celle i vores krop op. Så forestil dig samtlige celler i din krop omsluttet af kærlighed. Bliv fyldt op af ren kærlighed. Fra det øverste i dig til det nederste i dig. Fra det inderste sted i dig og til det yderste sted i dig. Lad samtlige celler blive fyldt op af kærlighed. Du skal ikke være bange for, at du springer en celle over, for så længe du har dit fokus på alle dine celler som et samlet hele, så får alle dine celler al den kærlighed, som du giver dem lige nu i dette øjeblik. Mærk, hvordan dine celler vibrerer af liv, og hvordan de vibrerer af glæde over at få al den kærlighed. Hvis du ikke kan mærke noget, så glæd dig blot over, at du gør det her for dig selv, og vid, at det virker. Vid, at alle dine celler fyldes op af kærlighed. Forestil dig nu, at alle dine organer i kroppen fyldes op af kærlighed. På samme måde som før, så fylder vi hjertet, lungerne, mavesækken, nyrerne, leveren, huden osv. Alle dine organer fyldes op med kærlighed. Det kan være, at du ser det som en farve eller et lys, eller en følelse, du bliver inspireret til at sende et bestemt organ. Uanset hvad, blot samle dit fokus til dine organer og send dem kærlighed.
På samme måde er turen kommet til dine knogler, og under et samlet hele sender vi kærlighed til alle vores knogler i kroppen. Samtlige knogler fra den mindste til den største. Masser af kærlighed. Bare fyld på med kærlighed, for din kærlighedskilde er uudtømmelig. Den kan aldrig løbe tør. Flyt nu dit fokus til dine fødder. Al din kærlighed til dine fødder. Til dine ankler. Dine skinneben. Dine knæ. Dit lår. Eller dine lår. Send dem al den kærlighed. Vid, at de bliver fyldt op med al den kærlighed, du består af. Dit underliv, dine hofter, din mave, din brystkasse og din hals. Send masser af kærlighed. Vid, at lige præcis i dette øjeblik fyldes det hele op med kærlighed. Dine baller, din lænd, din ryg, dine skuldre, din nakke, dine hænder, dine underarme, overarme, dit ansigt, hele dit hoved. Omslut hele din krop med kærlighed. Fyld den op med kærlighed. Brug nu de næste minutter til at give kærlighed til det i dig, der kalder allermest. Det kan være et sted i din krop, du bliver ekstra opmærksom på. Det kan være en tanke, det kan være noget, du har gjort, eller noget, du ønsker at gøre. Det kan også være noget, du har sagt, noget, du ønsker at sige. Der er ingen regler. Der er kun kærlighed at give til dig selv. Blot hold fokus på at sende det i dig, der har allermest brug for det lige nu. Kærlighed.
Der er intet, der er for småt, og der er intet, der er for stort. Blot hold fokus på at give dig selv kærlighed. Og det er dig, der trænger allermest lige nu, lige i dette øjeblik. Hold fokus på det, du ønsker, og giv dig selv kærlighed. Slut af med at lægge begge dine hænder på din brystkasse over hjertet. Og sig til dig selv: dette er mit hjerte. Dette er mit hjerte. Jeg er kærlighed. Jeg er kærlighed.